Som formand for Folketingets Miljøudvalg ønsker jeg, at vi alle tager et større ansvar for det lokale miljø. Luften i byen er forurenet, og vi producerer mere og mere affald. Ved at købe økologiske varer sparer vi naturen for kemi, og ved at sortere vores affald er vi alle med til at få de lokale ressourcer i spil. Når jeg tænker over fremtiden, ser jeg en by med grønne åndehuller og rent badevand. Vi skal have ren luft og rent drikkevand, og vi skal bruge ressourcerne optimalt. Ud med osende dieselbusser og ind med cykler, metro og elbiler. Med dansk viden og miljøteknologi kan vi være med til at løse problemer ude i verden på en bæredygtig måde. Det lokale ansvar er også et globalt ansvar.